Og så nu de her to mongoler lige kommet og hjælpe. Og ham der... Ja, luk mig ind til lukker vi. Ja, ja. Nu kan man fikse den her bambuder her. Det kan de der to mongoler laver. Ja, kom! Men jeg ved i hvert fald ham, han har ødelagt en sodavand, han der mongolen. Ja. Han har ødelagt scooteren. Ja, ødelagt fuldstændig min plastiksvejsning. Hold nu kæft, ja, du har sat min bremse over. Ja, og så har vi fået støddæmmer på. Er det ikke sejt? Nej. Og så motoren... Hold din kæft. Og så motoren, den, ja, den er fin. Den skal bare lige slagnøjs der. Og så skal den fandme have sådan en pussy pocket der. Nej, du vil ikke stadig nu jo. Stop. Nå, vi har fået et nyt sidespejl, for de andre synes, de andre var grimme. Sådan en flot sidespejl her. Hvorfor bliver det ikke topstøt? Vi skal have det topstøt på. Det er fandme gejl. Hvor er topstøt? Den har fået sådan en skrue der. I din røv. Nej, du må ikke gå med benzin. For helvede, nu er det cola, det hele i mongol. Ja, sådan der. Jeg ved ikke lige, jeg tror måske de der to mongoler, de går snart. Det er slønderen for helvede. Vær nu stille. De der to mongoler der, de går nok en tur lige om lidt. Du får 20 kroner stop over hækken. Der lader man stå sådan en kæmpe bus her. Ja. Det er en brændende bus. Nej, hold kæft, hold kæft. Det er en brændende bus. Ja, kom, gør det. Hvad? Hvor snakker du om? Hvad er det, han snakker om? Hop. Ja, hvad er du nu i gang med at prøve at lave? Den falder lidt for langt ned, så vi skal sådan... Ham der står og filmer lige nu. Ham der ejer Motorboys. Han skal sådan... løfte den op af. Og så skal jeg sådan prøve at hamre den sådan... lidt smule ned. Så filmer vi. Jeg ved ikke... vi filmer. Han vil åbenbart godt gøre det. Så nu får han lov til at gøre det, selvom vi har skruet den forkerte vej. Men det her, det er godt. Ej, det går nok. Ja. Og så hvad fanden var det mere, vi skulle nu? Det var udstødning. Jeg har fundet en bold. Eller møtrik. Ja, ham der. Den har fundet en møtrik. Den ligger deroppe. Vi skal finde to af dem. Eller en mere. Ja. Så nu har jeg lige sat den, fordi jeg ikke gider stå, fordi jeg er doven. Han har fundet den her mongolmøtrik her. Passer den ikke på? Jo. Skal den komme igennem? Jeg synes, den begynder at stramme sig lidt, men jeg kan ikke se den på den anden side nu. Den kommer sgu nu der. Det gør den sgu da. Den kommer sgu igennem det. Den var stram. Jamen, det er sgu fint nok. Jo strammere hul, jo tættere på 0. Okay, så nu skete det der igen, som der også skete ved den her. Og der er 5 med i. Så nu vil ham der Benjamin lige demonstrere, hvordan man åbner dem. Den åbner den forkerte vej, Marker. Hold da kæft, mand. Ja, det er sådan, man åbner dem. Tak for det. Og så nu tager ham der McDonald's over. Han vil jo godt sætte udstilling på helt præcis uden min hjælp. Og det var uden min hjælp, var det det, jeg hørte? Ja. Prøv lige. Smid lige. Dem der. Ja, det er nok ikke en god idé. Og han gad simpelthen lige at gøre den ren, fordi det var åbenbart for besværligt. Hvad fuck snakker du? Det der ophængende. Den kan ikke komme igennem på grund af det der. Hvad? Den kan ikke være der, jo. Hvorfor? Det ved jeg heller ikke. Den her, den er jo... Ja. Den er på den forkerte vej, Marker. Hold da kæft, mand. Ja, det er sådan, man åbner dem. Tak for det. Og så nu tager ham der McDonald's over. Han vil jo godt sætte udstilling på helt præcis uden min hjælp. Og det var uden min hjælp, var det det, jeg hørte? Ja. Prøv lige. Smid lige. Dem der. Ja, det er nok ikke en god idé. Og han gad simpelthen lige at gøre den ren, fordi det var åbenbart for besværligt. Hvad fuck snakker du? Det der ophængende. Den kan ikke komme igennem på grund af det der. Hvad? Den kan ikke være der, jo. Hvorfor? Det ved jeg heller ikke. Den her, den er jo... Ja,
Fanden det er den der, vi går til. Så nu har vi så fundet, hvor er den anden henne. Hvor er den anden? Nej, den er der på. Den er der på. Så nu har vi fundet den der. Det var den, jeg fandt, og så har Manfred fundet den anden. Så det er ikke helt det samme. Men så skal vi have den her på, og nu, som jeg sidder med her. Tændrådsting. Ja, og så er vi lige i gang med at polere, eller ikke polere, sådan fjerne rust her, fordi at, der skal stelforbindelse her for satan på. Yeah. Så den må ikke være rusten alt for meget i hvert fald. Ej. Det er i hvert fald det, vi er i gang med lige nu. Ja, vi tog det her af, fordi at så er sådan mere sådan, ja. Men så tager vi det der af, så sidder skruen jo der, og så kører den jo igennem. Men det er jo ikke til skjold, det er jo ikke til meningen, det skal sidde her. Du kan se, de har sådan skært lidt sådan, ja. Og så sådan, de har jo boret nye huller, fordi det er jo til standard, og det der, det er jo en GI. Så det vi finder, vi finder en nåleje, finder vi en helvedes masse møtrækker. Lægger lige en mere. Men så sådan en helt ny nåleje. Altså, det er lidt crazy. Ja. Den her, og så den her skrue til tændingen her, den skal også lige spænde. Og når han er færdig med det, så skal den her på, fordi at det var meningen, at skulle være efter. Det gjorde det der. Ja, men ledningstænding stel. Ja, men this is how you fix broken vinkelsliber. Broken. You first cut this thing off. And then you take the thing off to isolate this thing out of thing. Jeg synes, der skal lidt zoom. Zoom? Så er vi helt tæt på. Så kigger han lidt ind, synes jeg. Det ser ikke. Så rødt bygge det. Jeg skal i hvert fald ikke der. For satan. Ja. Så er det lige bag, 2 minutter. Ja, så det vi har gjort nu, det er, Manfred, han har... Jeg har ikke glemt damerne, jeg havde... Han har fundet til du. Nej, det tror jeg heller ikke. Den dur nu, og vi har sat den i. Og nu skal vi have den her af, fordi den gør så udstødningen. Den kan ikke komme på. Jeg har... Fuck, der er godt. Husk at følge Motorboys. Ja, tag på briller. Ja, briller. Fuck, jeg ligner et spæsse. Hvor satan det. Ja, fuck den kasse, mand. Så nu skal jeg en enkelt slip, imens jeg står udenfor. Ja, så vender vi tilbage, når vi har fået den på. Nu ham der Benjamin også taget hjem, så nu er jeg bare lige i gang med at rode op, så det er lidt nemmere at være herude næste gang, jeg skal herud. For det er lidt lort, altså. Der er så rodigt. Ja. Vi havde sådan 2 sekunder til at få en udstilling på. Eller vi havde sådan 1 minut til at få en udstilling på over op. Det kunne vi ikke lige nå, når han var her. Så nu er jeg lige i gang med at rode op. Men ja. Så ses vi bare næste gang. Vi skulle nå et meget, men vi mangler bare kickstarten, og så bum. Håber jeg, det vi ses. Telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey,